Jeg har scoret den der, så. Jeg kan se, at Brian, han afleverer meget hurtigt. Han skræk ikke så meget mere. Jeg har scoret den der, så. Jeg tænker bare på Brian. Han spiller anderledes, end bare. Skyld! Ej, kom igen! Kom nu! Hej Mikkel, du har en 2-0-sejr i dag. Du har været med til mange opstartsfaser her i det kolde januar og februar. Og hvordan har det været den her omgang? Jo, det er jo altid... Jeg kan jo bedst lige spille turneringskamp, så vi, det har været lidt langt nogle opstart, som det nu gange er. Men mange træningskamp, men jeg synes, vi har fået spillet os godt sammen, og nu glæder vi os til at komme i gang. Ja. Og hvordan var det selv? Jeg så, at du havde sådan en følt flot skud på stolpen. Sydhavns Messi, hvad var I top for? Det synes jeg. Jeg synes, at det begynder at se ud, som det skal. Og så håber jeg bare, at jeg kan få lov at spille, og vi er klar til første turneringskamp. Set den der sejr på 2-0 herude over FA. Det så rigtig flot ud, især første halvleg. Jeg tænkte, jeg snakkede også med Mikkel, og han sagde, at det havde været en god opsatsfase. Så nu forventer jeg sådan, eller er det for meget forventet 6 sejre, og så er vi oppe i spillet? Uha, ja, men altså, det er jo det, vi drømmer om, men man kan sige, at det er klart, jeg synes også, det har været en god opstart, og jeg synes, vi begynder at nærme os noget, som vi tror rigtig meget på, men det er klart, at vi har rigtig meget respekt for vores modstandere, HIK og alle de andre. Jeg synes, det er meget tæt, og man kan sige, at jeg synes stadigvæk, at vi er i det omklædningsrum, hvor vi er i en opbygningsfase, hvor at vi vil gøre alt for BK frem, at de kommer i top 6, men vi har brug for opbakning og tålmodighed i forhold til, jeg synes, det er et ungt hold og et spændende hold, og jeg føler også, nu sagde du, vi spillede en god første halvleg derude, jeg synes også, de 8 mand, vi skifter ind i anden halvleg, de er imellem 17 og 20 år, jeg synes også, de præsterer, og det bygger vi på imens, så vi hele tiden har nogen, der kan komme nedefra og skabe den energi og blive ved med at få nye unge frem og op på førsteholdet osv. Så jeg synes, at vi er rigtig godt i gang, og jeg elsker også forventningspresset for klubben osv., men jeg er også parat og klar på, at vores modstandere, det er nogle... Det er også nogen, der opruster kraftigt, kan jeg se i 93 osv., de henter Superliga-spillere og første divisionsspillere. Det synes jeg bare, vi skal hele tiden have for øje, at vi henter i hvert fald et andet sted fra, og jeg synes, at vi er i en rigtig god proces. Ja, det er gode pointer. Nu siger det, jeg kommer også til at tænke på, at jeg har hørt, at både B3 og Vandløse, de har været i Tyrkiet på træningslejren, så de mener også seriøst derfor. Ja, og man kan sige, at vi skal ikke sidde, og, fordi de har været i en uge dernede, eller ej, det er ikke det, der... Jeg synes, det vi viser i dag og har gjort hen over de her 9 træningskampe indtil videre, det er, at i de 8 af dem, der har vi vist en fantastisk energi, og det er den, vi prøver
at tage med ud til første turneringskamp i HIK, og så selvfølgelig hver evig eneste gang, vi spiller på hjemmebane, fordi jeg føler også, at den samhørighed med den energi, truppen giver, kombineret med vores fans, det er noget, som vi sætter ekstremt stor pris på, og det er det, vi egentlig lever for og arbejder for hver evig eneste dag for at skabe gode resultater i den her klub. På lørdag, der er det den sidste træningskamp på udebane mod AB. Hvad har du tænkt dig at bruge den kamp til? Ja, men det er selvfølgelig finjustering, og det er klart, nu har de kæmpet om hver en centimeter, og nu skal vi sætte det hold, som der er tættest på, hvem der skal spille imod HIK. Og det har jeg også sagt til spillerne, at jeg synes, vi har rigtig mange gode spillere, så der er selvfølgelig nogen, der bliver skuffet, men det er en del af elitemiljø, og det skal de bare reagere godt på og være sulten og skarp til næste weekend, så kan det være, at det bliver deres tur. Så grundlæggende, så de sidste brikker, de falder på plads i dag, og så skal vi være helt skarpe mod AB og vise en forpremiere der, hvor der kan ske ting, at vi ikke præsterer, men det tror jeg ikke på. Og jeg føler, at det hold, der kommer til at spille der fra start, det er meget, meget tæt på det, der kommer til at spille fra start med HIK. Super. Tak for det. Jamen, det var det.